Fysik B mundtlig aflevering modul 7 om kosmologi. Hvorfor kan galakserne vige hurtigere end lyset? Lige siden Big Bang for ca. 13,7 milliarder år siden har universet udvidet sig i alle retninger. Afstanden mellem galakser bliver større og større på grund af denne universets fortsatte udvidelse. Galakserne er som rosinerne i et rosinbrød, der hæver. Galakserne selv bevæger sig meget let, men det er rummet imellem dem, eller dejen i rosinbrødet, der ekspanderer. Jo længere væk galakserne er, jo hurtigere bevæger de sig væk fra jorden og alt andet. Ifølge Hubbles lov bevæger fjerne galakser sig væk fra os, eller en hvilken som helst iagttager, med en hastighed v, som vokser proportionalt med afstanden r fra os. V er lig med h gange r, hvor h er Hubbles konstanten, som man i dag har bestemt til 21,7 km per sekund gange megalysår. Altså for hver million lysår, vi bevæger os ud i universet, vokser galaksernes hastighed med 21,7 km per sekund. Hubbles lov beskriver galaksernes gennemsnitsadfærd. Langt de fleste galakser bevæger sig væk fra os, men Andromeda-galaksen bevæger sig imod os. Hubble-afstanden er ca. 14 milliarder lysår. Er galakserne længere væk end 14 milliarder lysår fra os, bevæger de sig hurtigere end lyset. Men hvordan kan det nu passe? Einsteins specielle relativitetsteori siger, at intet kan bevæge sig hurtigere end lyset. Hvordan kan galakserne så? Fordi Einsteins specielle relativitetsteori kun gælder for bevægelse gennem rummet. Galakserne bevæger sig ikke rigtig selvstændigt gennem rummet, men de ser ud til at bevæge sig meget hurtigt, fordi universet udvider sig. Det er ikke galakserne selv, der bevæger sig hurtigere end lyset, men det er rummet, der udvider sig hurtigere end lyset, kan man sige. Yes.